den her øvelse, der har vi fokus på en lille smule koordination, og så har vi igen fokus på lidt landing. Og det du skal gøre, det er faktisk bare at løbe baglæns. Og det du skal have fokus på, det er at trække op i klædet, fordi så vil du automatisk lande forholdsvis tæt på dit tyngdepunkt, og så arbejder du bare bagved. Så vi får også stimuleret vores hasemuskel lidt.